Jeg er din fætter. Kommer der en Lego med mig? Kom nu. Det vil bare være så sjovt. Fat det nu, jeg gider ikke dine dumme små Lego-lege. Det er alt for kedeligt til mig. Jeg vil lave noget andet. Minecraft for eksempel. Det er meget sjovere end Lego. Hvad sker der? Jeg er firkantet. Hvad skal der ske med mig? Jeg er firkantet og sulten, og jeg vil snart dø af sult. Jeg håber ikke det der store bedste er, hvad jeg tror det er. Jeg tror det er en gris. Jeg tager ikke den. Lille kylling, jeg kan ikke spise dig. Du er alt for sød. Hvad med konen der? Den der? Nej. 20 minutter senere. Jeg dør af sult, jeg kan ikke klare det mere. Og 3. Jeg kan bygge et hus. 20 minutter senere. Færdig. Wow. Haha. Sådan. Jeg er kommet. Den følgende dag. Se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet kul. Oversight, mand. Yeah, yes, man. Jeg elsker det her. Gud, det er det fedeste. Hey, hvad er det? Diamant! Jeg er bare for cool. Yeah. Det er bare for nej. Yeah. Ej, lille ven, må jeg holde dit diamant? Yeah. 10 minutter senere. Og nu kommer creeperne og æder dig. Hold se. Nej.